Og det er mig en stor glæde og fornøjelse at præsentere duoen Leighton og Christensen. Det har jeg glædet mig rigtig meget til. Jeg har før spillet lidt sammen med Jude, og spiller nu en hel masse sammen med Niels. Men her er de gået i duo og spiller nogle fede ballader og bossaer. Der er sådan en lækker klang på den her tenorsang og guitar, så det skal I virkelig nyde. Tag godt imod Jude Leighton, Niels Ure Christensen.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
kommet til vores sidste nummer, og jeg vil gerne sige mange tak til Nils. Og mange tak, fordi I var som fantastisk publikum. Mange tak for jeres støtte. Det er virkelig skønt. Og dejligt med nogle genkendte ansigter med rundt omkring. Så. Jeg starter. Og jeg skal nok fortælle dig. Jeg kører bare det hele. Ja, du kører bare det. Mm-hmm.